Nå, morgen. Jeg og Lasse er jo landet hernede på Padborg Park til den første track day i år for vores vedkommende. Så vi er egentlig også måtte ved at pakke ud. Jeg tænkte lige sådan, hvad fanden har man egentlig med til sådan en track day her? Jeg tænkte egentlig, at vi kunne lige så godt lige prøve lige hurtigt at gå det igennem. Det første vi har herinde i kassevognen, det er egentlig selve motorcyklen, og så lige lidt småting. Der kan man se her, at vi har vores grill og sådan lidt med her, så ikke noget hokus pokus. Vi er jo nødt til at opgradere lidt. Men selve living-delen her, jamen der har vi egentlig et lille køleskab, noget dragt, noget hjelm, bla bla bla, you name it, varme, værktøjsspor og så noget grej og noget værk. Og så har vi selvfølgelig vores soveplads her, hvor jeg ligger og putter. Så kan man selvfølgelig også se det heromfra. Det er ikke fordi det er noget særligt, men det er bare, det er ret nok ligesom at vise, hvad har man egentlig med på de her track days her. Og det er egentlig lidt regnvejrshjul. Ikke noget særligt, men vi har lidt med i hvert fald. Så er der lidt opbygnings, inspiration, som man selv kan få en idé af, hvad kan man egentlig gøre her. Og der er jo masser af muligheder. Man kan se, at der er masser af plads hernede i, så vi kan jo have masser af grej med. Man må ikke gå ned på udstyr eller grej. Så det var egentlig bare lige en lille sådan quick walk around, for at lige se, hvordan og hvorledes. Og ja, så tænker jeg, at vi tager lidt igennem her i dag, når dagen starter mandag morgen. Og så kan jeg lige prøve at få et indblik i, hvordan det foregår. Og så har jeg nogle gode instruktører med. Jeg har både Lasse og Kasper med. Så det er jo super fint, at de vil komme og hjælpe. Er det ikke rigtigt, Lasse? Jo. Ja, det er super fint. Så er der også en alternativ løsning, jeg synes, I skal prøve at se. Lasse, han har også været i gang med at bygge hans trailer. Det er faktisk ret smart, og det er egentlig lidt mere håndgribeligt, end det jeg har i hvert fald, hvis man har en bil, der ikke må trække særlig meget. Kan jeg prøve at se, at han har sådan en gammel Kia til at trække hans trailer, og det er faktisk en relativ, altså det er jo mindre trailer, men det er faktisk super smart bygget op. Han har hans motorcykel herinde bagved, og så har han jo lavet så smart, så han kan trække hans seng ud. Vel at mærke, kan han stadig komme til, selvom hans motorcykel og så videre er derinde. Og det synes jeg egentlig, det er super fint. Det er egentlig en super god løsning, hvis man bare lige hurtigt skal afsted, eller man skal selv afsted. Så det er han super glad for. Så han kan ligge og putte med sig selv derinde, fordi det gider vi ikke. Hej Lasse! Kan du ikke gøre noget? Nej. Du kan bange. Jeg er kold. Fuck det, mand. Jeg er koldt alligevel. Altså det er sjovt, så længe man ikke vælter. Ja. Tilde slår mig ihjel, mand, hvis hun finder ud af det. Jo! Hej. Kom du skubben så. Hold kæft, hvor er det hårdt, mand. Hvad var det for et sprog?